Mit navn er Julie Drottner Mouritsen, og jeg er psykolog på rheumatologisk afdeling, Steno-Diabetescenter og endokrinologisk afdeling. Og jeg har erfaring med psykologiske videosamtaler til patienter med psykologiske tacklingsvanskeligheder til deres kroniske sygdom. Ideen med at tilbyde videosamtaler til patienterne opstod ud fra et behov, vi så i klinikken på rheumatologisk afdeling. Her var der nemlig patienter, som ønskede at tage imod tilbuddet om psykologsamtaler, men som simpelthen ikke kunne magte den transporttid og den energi, de skulle bruge på at bevæge sig fra deres bopæl ind til samtale på UH. Så det var det led, vi gerne ville skære fra ved at tilbyde dem samtaler, hvor de kunne sidde hjemme i egen stue og ringe op til psykologen inde på UH. Og det er også det, rigtig mange af patienterne beskriver som en god og positiv erfaring ved det at tage imod videosamtalerne. Netop at de sparer tid og energi på transport, som de i stedet for kan bruge til at være til stede i samtalen. En af de udfordringer, som jeg oplever, der kan være, hvis video skal blive en succes i en afdeling, det er, at man fra starten af har tænkt hele processen igennem. Alt fra udstyr til, hvordan skal klinikeren sidde, når man har videosamtaler, hvordan skal de bookes, hvordan skal patienterne informeres, hvilke patienter skal vi tilbyde videosamtaler. Alt det skal være tænkt igennem forinden, for ellers vil der være for mange ubekendte, når man skal sætte video i gang. I vores tilfælde har det været en fordel at starte med at køre video i lille skala, altså med få patienter og få klinikere, som prøver det af, og på den måde så kan blive ressourcepersoner, også måske nogle ressourcepatienter, som kan være med til at gøre video i større skala til en endnu større succes. Jeg startede med min første videopatient, som var en testpatient, der også havde sagt ja til, at vi kunne teste videoløsningen af, at jeg kunne sige, fungerer det, når man gør sådan og sådan, og patienten kunne sige, jamen det der, vi gjorde sidst, det var måske lidt mere hjælpsomt end det der. Noget af det, som jeg har rigtig god gavn af, når jeg arbejder med psykologsamtaler, er det at kunne tegne og fortælle. Jeg bruger rigtig meget tavler, eller vi sidder med noget i fællesskab og prøver at forstå nogle sammenhænge. Og det var noget af det, som vi har prøvet af ved at have en whiteboard-tavle, man kan rykke tættere på, så patienten har mulighed for også at kunne få noget visuelt med sig fra samtalen, hvis der er behov for det. Noget af det, som også kan være vigtigt for, at man kan overkomme nogle af de her barrierer for, at video måske ikke bliver så stor en succes, når man kunne ønske det, det er også at spørge andre afdelinger, som har erfaring med video. Bruge Mit Sygehusforvaltning, som også har en masse erfaring med, hvordan man kører video, i hvert fald hvis det er via Mit Sygehus. Og også, kan man sige, netop have nogle få, der starter det op, så man har mulighed for at have nogle ressourcepersoner. Når vi har skulle opskalere video hos os, har vi gjort det både på to forskellige måder. Det ene har været som sidemandsoplæring, hvor at en kliniker, der skulle til at starte video op, havde mulighed for at komme ind og få lidt tips og tricks, se hvordan man gør det i praksis. Vi har også prøvet et kick-off arrangement, hvor vi samler lidt flere klinikere, der skal i gang med video, og viser dem, hvordan det her ser ud, giver dem noget viden. Helt afgørende i begge tilfælde er dog, at man som kliniker får mulighed for noget hands-on erfaring, altså simpelthen sidde og afprøve det her video, inden man skal i gang med at bruge det. Og også rigtig vigtigt, at man har klædt sine patienter på til det. Nogle gange viser jeg, hvad det er, de skal. Vi prøver det ligesom af, inden de går hjem og skal have deres første videosamtale. Jeg har altid en fremmøde forud for en videosamtale, også for at patienten føler sig nogenlunde klar til det, der skal ske med video næste gang. Hvis der er nogen af jer, der har nogle spørgsmål i forhold til det at få videoforløb op og køre, er I meget velkommen til at kontakte mig. Og ellers vil jeg ønske jer alle sammen held og lykke med jeres egne videoprojekter. Tak for jeres tid.